48-årig mand blev i dag varetægtsfængslet i 4 uger, sigtet for drabet på den 20-årige Maria Møller. Hvis det er mig, der har gjort det, som det synligheden er, det skulle ikke leve videre. Det er jo en historie, som ikke skulle have været bragt, hverken det ene eller det andet sted, og bestemt heller ikke i BT. De er akkurat ligeglade med moral og etik. De skal bare sælge noget avis. Jamen, alt handler om at sælge aviser. Altså, jeg er købmand. I mit tilfælde viser en fuldstændig uskyldig mand kan blive hængt ud som noget af det værste, man kan blive hængt ud som. Prøv at forestille dig, at du pludselig ser dig selv på forsiden af en avis. Prøv at forestille dig, at du bliver hængt ud for noget, som du ikke har gjort. Lasse, hvornår får vi de dokumenter at se? Prøv at forestille dig, at virkeligheden overgår de værste mareridt. I den her programrække går DR tæt på danskere, der føler, de har været udsat for mediernes fejl eller udokumenterede påstande. Larsen har haft forbindelser til en rocker.